Dette klip er sponsoreret af Otze. En kamp, hvor vi sad på spillet det meste af tiden. De har en periode i starten, hvor de kører os, eller hvor de har bolden meget, og vi kommer til at løbe efter dem, men vi æder os mere og mere ind på dem i løbet af kampen. Og så holder vi dem fra de helt store chancer. Jeg tror stort set ikke, Martin har nogen redninger. Og så vi kræver mange chancer, men vi skal lige være lidt skarpere. Vi kunne sagtens score nogle flere mål. Hvor synes du, det her det placerer sig i forhold til, at vi har været i gang i de her 2-3 uger nu? Nå, men jeg synes, vi ligger rigtig godt spilmæssigt. Vi er gode til at komme frem til chancerne, og vi smider ikke sådan, hvad skal man sige, dumme bolde, eller giver dem nogle store chancer. Selvfølgelig, vi skal da arbejde noget mere på at blive skarpere, men jeg synes også, hvad kan man sige, formen i holdet er rigtig god. Hvad kan man sige, vi løber dem trætte, hvor vi stadig kan blive ved med at køre på pumperne. Hvad med sådan de indbyrdes forståelser, altså spillet imellem hinanden? Hvordan synes du, det er i forhold til, at vi har været i gang i 3 uger? Det synes jeg er rigtig godt. Vi lærer hinanden hele tiden at kende bedre for hver træning. For eksempel, jeg spiller med Max i dag inde i midterforsvaret. Vi har ikke spillet så mange kampe sammen, men jeg synes, han spiller en fantastisk kamp i dag. Jeg tror stort set ikke, han lavede nogen fejl overhovedet. Så det er flot, at han bare går ind og leverer sådan en præstation og spiller sammen med Kim i dag ude på kanten. Vi får også et rigtig godt samarbejde. Men over hele linjen, så synes jeg, at vores kombinationer, de sidder der. Vi har nogle rigtig gode gennembrud til at få scoret nogle mål. Så det ser fint ud, men vi skal stadig udvikle os.